Hej, mit navn er Katarina. Jeg bliver kaldt for Kat. Og nu er jeg blevet sat her i denne verden efter år. Jeg skal lige være vant til det her. Jeg er blevet sat på den her verden, hvor jeg ikke ved, hvor man har bygget henne. Skal lige finde ud af, hvor fanden der bliver bygget. Fair nok. Jeg har ikke en skid. Fedt. Så jeg har ikke en skid. Nej, det har jeg ikke. Fuck. Er der noget? Der er ikke en skid, så skal jeg bare begynde. Et eller andet sted skal man begynde. Og det går bare sindssygt langsomt, kan være. Wow. Ikke en god idé at læne sig tilbage. Nej, det kan jeg godt mærke. Okay. Nu fik jeg noget andet. Det træet, jeg skal fucking hugge. Sådan der. Nu har vi lidt træ, så ved vi det. Jeg skal lige hele vejen op, så kan jeg se, om der er noget. Der er i hvert fald blevet bygget noget, kan jeg se. What? Det ser godt nok fucked up ud. Skal vi se. Er der ikke et eller andet, der fucking blev bygget nogle steder? Er Sofie ikke noget? Så ved jeg, du kan kigge op, du kan kigge ned, du kan faktisk kigge hele vejen om bag dig. What? Der er et får, skal vi have. Slå hjælp. Gå nu væk. Skal lige koncentrere mig om, hvor fuck fåret er henne. Der. Sådan der. Så er det ikke været, det var bare et blad af. Der er også et får. Fuck, der er mange dyr. Skal vi lige få alt det der dyr væk? Jeg ved ikke, hvor der fucking er noget. Nå. Hvis jeg så selv begynder at bygge et eller andet, så går det nok. Fuck, det træ er højt. Kan jeg godt? Nå, det kan jeg ikke. Så starter vi lige forfra med at fucking hakke igen. Du kan bare hakke sådan der. Og det er underligt der. Sådan der. Wow. Shit. Jeg kan godt mærke, at det her det bliver underligt, når jeg får dem her af igen. Jeg kan også bare gå sådan her, eller hvad? Fuck, det er underligt. Hvis jeg så lige tager det der træ, hvor min mus er der. Kan man crafte det der? Nej, det kan man ikke. Nå. Hvorfor står der, at jeg har 4 stykker træ? Okay. I kan godt mærke, at jeg ikke er vant til det her. Så meget Minecraft har jeg ikke haft experience med. Så er der lidt blomster der, og så... Ja, vi skal bare ud i et adventure uden noget, kan jeg sige. Hvorfor sker der ikke? Hvorfor er der ikke noget? Der er bare sne overalt. Sne all the way. Og jeg kan godt mærke det der. Kæft, det er flot det der. Jeg synes, jeg skal bygge noget her. Det kan jeg mærke. Jeg kan mærke. Nå, sådan der. Skal vi lige få... Nej, det er fint. Det er fint det der. Så kommer vi lige det der væk. Vi begynder... Nej. Hvordan er det, man kommer ind på det der lort der? Okay, sådan spytter man. Spytter. Hvordan fanden er det, man gør det der? Man burde crafte eller sådan noget. Crafting. Vil du have lidt hjælp, eller går det? Ja, prøv at vente. Nej, nu kunne jeg godt. Fedt. Sådan der. Hvordan gør jeg det? Du putter det ind i crafting, og så tager det derover. Der, sådan der. Så tager du det. Tag den ned i inventory. Dernede. Så bare bliv ved med at klikke på der. Der. Nå, der. Sådan der. Så har du craftet det. Nå, fedt. Fint. Så skal vi lige have det der lort væk. Genialt, at jeg har puttet det her. Jeg undrer mig over, hvor fuck de har bygget noget. Skal vi se her. Så vil jeg få lige det der væk. Jeg synes bare, vi skal finde et eller andet. For det er pisse irriterende, det her. Der er blevet bygget noget, kan jeg se. Lige derovre.
Og spawner der bare en kylling med det hele, hvad sker der på det? Så bare dræb den. Ja, ja, men det spawnede bare lige pludselig. Oh. Hvad? What the fuck? You wanna play with me, hva? Hvad fuck? Drejer den rundt, eller hvad? Går det godt? Nej, sgu da. Kom nu fucking her. What the fuck? Kom nu fucking her. Ej, hvor det er godt. Ej, hallo. Hvad sker der? Du kom så, du kan dø. Godt få den. Ej, fuck, den er hurtig. Det er sgu da umenneskeligt. Hvad siger du, nu er der to? Minecraft-sklit. Var det den der, jeg følte? Det ved jeg faktisk ikke. I'm under the water. Nu, der er faktisk tre. Åh, oh, reagerede lige voldsomt på et eller andet. Ej, nu kan jeg ikke komme op på vandet. Jo, nej. Ej, den er ved at drukne. Fedt. Nå. De kan ikke drukne. Nej, det havde jeg godt regnet ud. Hvor var det, jeg skulle egentlig hen derovre? Fucking dumbass kylling, mand. Prøv at tage et græskar og sætte det på hovedet. Ej, det var det, jeg så. Er der nogen, der har sat det her på? Sådan, kan man godt sætte den på, eller hvad? Ja, altså klik på E. Og så klik på græskar og så op på hovedet. Nej, no. Der. Wow. The fuck? What the fuck? Okay, det... Det skal jeg nok lade være med. Det bugger med den der Oculus Rift. Ja, okay. Det kan jeg se. Det skal jo bare lade være med. Det var ikke det blevet skævt? Nej, det gjorde det ikke. Wow, Oculus Rift kunne ikke lige tage det der, kunne jeg se. Hvor fuck er vi henne så? Hvor var det der? Ja, jeg bygger mig et lille hus her. På fucking få minutter. Super. Ej, du har stadig omkring 9 minutter. Nå. Jamen, ja. Hvis der er nogen undrer sig, hvem jeg har ved siden af mig, så har jeg en, der hedder Mads. Han er Kyl her. Kyl. Sådan er Kyl. Ja. Ja. Hvad var det, jeg skulle? Jeg skulle bygge et hus. Du skulle bygge et hus. Ja, ja, ja. Det er ikke sådan, jeg gør. Hvordan fuck? Nå, smart. Du skal lige tage det ned der. Nå, ej, hvor dumt. De kan sagtens være i den samme, alle dem der. Ja. Nå ja, det er højreklik. Det skal jeg lige huske. Ej, jeg synes bare, vi skal bygge et dejligt hus her. Wow. What? Nå, jeg havde ikke mere. Skal vi lige have det der lort der. Lidt der. Sådan der. Så bygger vi lige her. Det er sjovt, hvis man bruger hovedet. Det ser også sjovere ud. Okay, fedt. Det er bare tegnet fra Mads, at jeg ikke skal gøre det. Er det, kan jeg trykke på, kan jeg? Nej. Nå. Du har ikke flere. Du kan stadig craft nogle flere. Pis lort. Hvis du holder shift ind og klikker på der, hvor... Jeg ved ikke, hvor shift er, Mads, så jeg kan ikke gøre noget. Bare blive ved med at klikke på den så. Og jeg kan godt mærke, at hovedpinen starter nu. Hvordan fuck? Der. Fair nok. Vi bygger sådan lidt et kathus her. Et kathus? Et kattehus. Kattehus? Kattehus. Hvorfor ikke et hundehus? Ja, fordi jeg fucking hedder kat. Ej, det der skal ikke til valg. Fordi jeg hedder kat, så gør vi sådan der. Altså gør vi lige sådan der, fordi jeg hedder det. Hvorfor? Vi fucker jo helt op det her. Åh, det gjorde det lange. Fedt. Fuck, det føles helt underligt det her. At jeg bare kan gøre det der. Sådan der. Fedt. Ej, jeg kan snart ikke holde det her ud, og jeg kan mærke, at jeg får det dårligt nu. Så skal du snart stoppe, hvis du begynder. Ja, kan du ikke kende Benny? Jo. Jeg får det sgu lidt dårligt nu, så jeg er sgu ikke særlig langt det her. Jeg kan sgu ikke holde det her ud mere. Så jeg skulle ikke have sluppet ud af Estef. Det kan jeg godt mærke. Nej, jeg fandt det fandme igen. Ja, det ville være rigtig dejligt. Så er der nogen, der ved at brække sig herovre? Nej, jeg er ikke ved at brække mig. Du er ikke ved at brække dig, altså. Jeg kan bare mærke, at den stiger. Altså, jeg kan sige så meget, at du holder længere end Jens. Fedt. Det skal I lige vide.
Jeg har holdt længere end Jens. Hvad plejer du at sige, når du står din video af? Så plejer jeg at sige noget, når du står din video af. Det ved jeg sgu ikke. Så er der en første gang for alt, ikke? Men jeg vil spørge jer alle sammen, om I vil have nogle M&M's. Fordi det... Ja. Nogle mad? Hej, vil I gerne have nogle M&M's, så skriv lige nu. Skriv med chatten, ikke? Skide godt, ikke?